4 hurtige nemme fødselsdagskort med denne dej. Skær ud i de 4 farver, du har valgt med denne dej. Så det ser sådan her ud, så får du alle de her små stykker. Placer nu alle de små stykker på en kortbase, og du bestemmer selv, hvordan du vil fordele dem. Lim nu alle stykkerne på, så de passer ind på kortbasen. Så ser det sådan her ud. Så skal vi have lidt tillykketekst på, og jeg har valgt de her. Og udskåret ser de sådan her ud, og jeg har valgt at bruge de samme farver, som jeg har brugt til kortet. Nu skal vi have forhøjet dem lidt, så derfor bruger jeg noget dobbeltklebende tape. Så det ser sådan her ud bagpå. Det er disse dej her, jeg har brugt til at lave de her 4 super nemme kort, som ingen tid tager at lave. Og her kommer det færdige resultat af de 4 kort. Jeg håber, I kunne bruge videoen, og endelig skriv eller spørg, hvis der er noget, I er i tvivl om. Tak fordi, at du så med.